Hej og velkommen i min butik, Pedro. Hej for en skrammel. Har du åbent? Ja, hvad vil du købe? Jeg har brug for en bøtte blå maling og en pensel. Så gerne. Her er en bøtte blå maling til 37 kroner. Og her er en pensel til 26 kroner. Nå, okay. Hvor meget skal du så have i alt? Det må du selv regne ud. Hvad mener du? Jeg sælger kun til dem, der kan regne prisen ud. Nå, okay. Lad mig se. Her. Skriv dit plusstykke på et stykke papir. Okay, så skriver jeg her. Skriv det hellere op lodret. Så lad mig skrive det. Først skriver du 37. Og nedenunder skriver du så 26. Husk, at enerne skal stå under enerne. Og tierne skal stå under tierne. Start med at lægge enerne sammen. 7 plus 6. Det er 13. Tja, 13 består jo også af enere og tiere. Der er 3 enere og en tier. De 3 enere skriver du nedenunder på enernes plads. Så den skriver man heroppe. Og denne ene tier skal lægge sammen med de andre tiere. Okay, det tror jeg godt, jeg kan. Det er 1 plus 3 plus 2. Og det er 6. Så du skal have 63 kroner. Ja, tak. Hej, disciple. Nu handler det om at dele. 126 divideret med 3. Det var jo svært, men man kan jo dele lidt af gangen. Nu kigger jeg på 126. Først på et-tallet. Kan jeg dele det med 3? Nej. Så må jeg tage det næste tal med. Så står der 12. Kan man dele det med 3? Ja, det bliver 4, så det skriver jeg her. Nu er jeg færdig med at dele 12. Så skal jeg bare dele 6-tallet. 6 delt med 12 er 2. Det skriver jeg her. Det bliver 42. Så nu har jeg regnet 126 divideret med 3. Læg sedlen op i heksonen og sig, om det går op i. Sygt nok, homie! Nu regnes der. Jo. Far er blevet bestjålet, mener han selv. De røver! Jeg troede, jeg skulle have penge tilbage, og de tror, at de skal have penge af mig. Er det mafiaen, du taler om? Nej, det er værre. Det er skattevæsenet. Er I klar over, at jeg betaler 55% af det, jeg tjener til staten? Det er sørøveri på land. Du lyder ligesom onkel Joachim, far. Og du betaler jo heller ikke 55% af det hele, vel? Du tjener jo 400.000 om året, far. Det tegner jeg som en stor blå kasse. Det første, der sker, er, at du skal betale 10% af de penge i arbejdsmarkedsbidrag. Skatten laver jeg rød. Haps, haps. Det var allerede 40.000. De ryger helt ud af regnskabet. Så er der 400.000 minus 40.000 tilbage. Det er 360.000. Ja, det er de penge, du bruger til at regne resten af din skat ud fra. Så du har et personfradrag på 40.000 kroner. Det betyder, at du ikke skal betale mere skat af det, du tjener op til 40.000 kroner. Så der kommer lige en boks her. Så er der det, du tjener over 40.000 kroner. Det er 360.000 minus 40.000. Det bliver 320.000. Der skal du betale skat. Først kommuneskat, det er 20%. Haps! 20% af 320.000, det er 64.000. Men af de 320.000 skal du også betale 10% sundhedsskat. Så du kan godt se, at du ikke betaler 55% af det hele i skat. Ja, man kan faktisk regne ud, hvor meget du betaler i skat af alt det, du tjener. Det, du betalte i skat, var alle de her tal lagt sammen. Det bliver 166.500. Det er det, du betaler i skat. Hvor mange procent er det af alle de penge, du tjener?